hvad? Han rammer det pludselig om der. Fuck er det, du koger derovre? Det er ikke godt at vide. Christian er bare helt inde af space, mand. Er det bare ham, der sidder og pickaxe, eller hvad? Nu står jeg og skyder på den. Etteren, den er ved at dø jo. Er det det? Ja. Er det dem, jeg er ved? Jeg står og skyder på den lige nu. Nice. Nu kan jeg ikke skyde på den. Jeg skal nok sige det. Nå, man. Jeg har lige købt bed shield. Nej. Nej! Han er død! No shit, Sherlock! Hvad vil du gå tilbage med de der mand, du har? Fucking opgradere noget! Der er 2 mere. Hey, rolig nu, man. Står lige og får masser af skade ind. Opgradere pistolerne, please. Nej. Ikke når du er på den måde der. Det er please. Okay. Umuligt! Du opgraderede lige der! Der skal op ind! Du beder med... Wow. Hey, det her lort, det er simpelthen noget fucking bøssepis. Mester Klapbej Enver. Du thrower for hårdt. Hold kæft, du kaster. Du er død først! Du er der lort! Bro. Spasser, Christian. Det var det helt vildt. Han havde været død. Oh my god. Det kan du da lige! Det er crazy! Hjælp mig. Try to if you don't want goodbye. Christian, er der en sniper til ham, der er Nej, nede, jeg Christian? har 60 af, jeg skulle have en gro af jer. Nå, har du haft det? Ja, jeg landede. Hold nu kæft. Men kom nu og hjælp så altså. Hvor mange gange skal jeg sige det? Vi har overlevet længere end Sune, så vi har potentielt bedre end ham. Hey, For vent, vi er ikke i zonen længere. Parkour! Vi er så ikke i zonen. Vent, kan du se? Ja, vent, det der... Det der træ. Hvad Vi skal skal finde en måde op til det. Uden at blive set. vi skal gøre det, mens alle andre fejler. Vi bygger bare. Vent. Hold. Jeg bygger måske lidt for sent. Det er fint. Men vi skal videre. Det bygger jeg bagefter. En rødtallerne gå. Træhus! Hvad gør vi nu? Jamen nu er vi bare fucked. Hey, ryk dig. Vi kan parkour Nej, vent, derovre. der er 3 hus. Jeg tror ikke for at lade mig dø, ja. Er der cracked? Fuck! Rolig, han ved ikke, hvor jeg er, Christian. Nej, ikke gå hen til mig. Stop. Det der er ham! Han er i busken! Nej, det er umuligt, ja. Det er rent faktisk umuligt. Det er rent faktisk dumt. 30. Umuligt. 30. Nej. Klip det. Det er de bedste i verden, jeg sværger! Holy shit. Nej, det er dumt, det her. Det er kæft! Nej, hvor dumt. Det er godt. Fuck, hvor er det dumt, det der. Jeg var fuld på fokus på dig. Og vi bare... Han lader os fucking revive. Mand.
Billig. Det bliver en billig dag. Ha! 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 Hvorfor? Nej, Embo. Okay, Embo. Jeg døde sådan 10 gange allerede, mand. Jeg begynder snart at tage nogle solbriller på, så jeg kan spille bedre. Hvad skal du Solbriller. Well played. Hvad er det solbriller? Jeg har sådan cykelsolbriller, jeg har Coca-Cola solbriller, jeg har sådan Hvad aim skal solbriller. solbriller hjælpe? Giv mig bedre aim. Hvordan? Jeg tror de her solbriller, cykelsolbriller, det vil hjælpe. Sådan brothers. Dark mode activated. Du er træls at se på.